Hej og velkommen til Random Game. Mit navn er Laura, og her der skal deltagerne altså konkurrere i helt almindelige opgaver, som lige bliver en tand sværere. Lad os komme over og møde deltagerne. Hej og velkommen til. Hvad hedder du? Jannik. Tror du kommer til at vinde i dag? Måske. Hej og velkommen til. Hvad hedder du? Solvej. Har du været spændt på at komme her i dag? Ja, virkelig. Jeg vil ikke lade mig. Ja, det er dejligt at høre. Hej og velkommen til. Hvad hedder du? Jeg hedder Mette. Tror du kommer til at klare dig godt i de her udfordringer, der kommer? Ja, det tror jeg. Det får vi se. Ja. Og hej og velkommen til. Hvad hedder du? Jeg hedder Andreas. Tror du kommer til at få lidt konkurrence i dag? Ja, det tænker jeg. Og hej og velkommen til. Hvad hedder du? Jeg hedder Tilly. Tror du kommer til at vinde i dag også, måske? Det håber jeg da. Hej og velkommen til. Hvad hedder du? Marie. Hvordan tror du også, du kommer til at klare dig af de her udfordringer? Godt, det håber jeg da. Allerførste deltager, det er Jannik. Vil du komme herover og trække et benspænd? Ja. Så det her er et benspænd. Nej, hvad hedder det? Opgave. Kan du læse, hvad der står på den? Nej. Okay, så læser jeg det. Læg de 2 sidste puslespilsbrikker på puslespillet. Og nu skal vi også have trukket anden deltager. Anden deltager, det bliver altså Solvej. Vil du komme herop? Og så skal vi have trukket et benspænd, som er i den her. Mm. Kan du læse, hvad der står på den her? Kun ved brug af tommelfinger. Ja. Så hvis vi kommer herover til bordet. Okay, så nu får vi lige forklaret opgaven. Så her har I altså 2 puslespilsbrikker, som I skal lægge på puslespillet. Men I må altså kun bruge tommelfingrene, og ikke de andre fingre. Så jeg tænker, vi skal komme i gang. 3, 2, 1, start! Og vi har en vinder. Skal vi lige give dem en hånd? Vil I komme herop til mig? Tillykke med, at du vandt. Du er simpelthen gået videre i finalen. Hvordan har du det lige nu? Fedt. Ja? Vil du stille dig over til de andre herovre? Ja. Og du kom desværre ikke videre, men det var virkelig tæt. Og I var virkelig tæt på hinanden. Og det gik virkelig godt. Men desværre var det ikke nok. Så vi ses. Okay, så nu skal vi videre til anden runde. Så lad os komme over og få trukket nogle navne. Så første deltager i anden runde, det er Mynte. Vil du komme herop? Og så skal du altså bare have trukket en opgave her. Yes. Kan du læse, hvad der står? Mal en sol. Ja, det bliver spændende at se, hvilket benspænd vi kommer til at få hertil. Og den, der skal konkurrere imod hende, det er altså Andreas. Vil du komme herop? Og vil du trække et benspænd over i den her? Ja. Og hvad står der ved den? Kun ved at bruge ringefingrene. Ja. Okay, det bliver en svær en. Så hvis I vil komme med herover til bordet herover. Okay, så I skal simpelthen male en sol nu, men I må altså kun bruge ringefingrene. Så først så må I altså vælge en pensel, I vil bruge til den her udfordring. Okay. Må jeg godt bruge... Jeg tænker, må de tage flere? I må godt tage flere pensler, hvis I vil det. Ja, kun ringefingrene I må bruge. Okay, så er I klar? Ja. Okay, 3, 2, 1, start! Hold da op. Ja, det begynder at være lignende sådan noget herovre. Og det ligner, at vi har en vinder herovre ved Mynte. Ja, I kan bare lægge den. Hvis I kommer herop til mig. Nå, men tillykke med, at du vandt. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det fedt. Ja, og du kom desværre ikke videre, men det har været rigtig hyggeligt at have dig med. Ja. Og du har været rigtig god, og det var rigtig tæt. Så vil du... Ja. Yes. Okay, så skal vi altså i gang. Nå ja, skal vi også give ham hånden?
Så nu skal vi altså have trukket deltagerne til anden runde, og det giver lidt sig selv, at det er jer to, der skal op imod hinanden. Så hvis I vil komme herop og trække et benspænd og en opgave. Så hvis Tilly, du trækker et opgave, og du trækker et benspænd. Hvad står der på den? Drik et glas vand. Okay. Og hvad? Iført grillhandsker. Iført grillhandsker. Okay. Yes, så hvis I kommer med herover, så får vi lige fundet tingene frem. Okay, så nu skal vi i gang med den her udfordring. Så I skal simpelthen drikke det her glas vand, og der skal I altså gøre det med grillhandsker på. Så 3, 2, 1, start. Hold da op, det går hurtigt. Og vi har en vinder herovre ved Marie. Vil I komme herop til mig? Så hvordan har du det lige nu med, at du har vundet? Godt, men også lidt fuld af vand. Ja, og du kom desværre ikke videre, men det var virkelig tæt. Men du gjorde det altså også virkelig godt. Ja. Men vi siger tak. Skal vi give hende en kæmpe hånd alle sammen? Så vi stiller os herover. I tre I er altså gået videre til finalen nu. Så hvordan har du det med at være gået videre til finalen? Virkelig fedt. Ja, og hvad med dig? Ja, jeg har det også virkelig fedt. Hvordan har du det også med at gå videre? Fedt, men mit hjerte banker også virkelig meget. Ja, okay, så vi skal altså have trukket en udfordring nu, som I skal altså konkurrere i alle tre sammen. Så yes. Hvis I alle tre kommer herop, er der en af jer, der har lyst til at trække udfordringen, hvis det er? Ja, godt. Yes, så trækker du bare. Spis 3 kiks. Okay, og hvem vil trække benspændet? Det kan jeg godt. Yes. Men med blindebriller på. Hold da op. Det bliver et svært en. Så hvis vi kommer over til bordet her. Okay, så nu skal vi altså i gang med finalen her. Og der er altså en af jer, der kommer til at vinde nu. Og det her, det går ud på, det er, at I skal altså spise de her 3 kiks her. Og I må tage en af gangen, eller I må tage alle på samme tid. Det bestemmer I helt selv. Og I har altså bind for øjnene. Så 3, 2, 1, nu! Og man skal altså have tykket af munden først. Hold da. Okay, nu står det tæt. Vi har en, der har spist dem alle, men er ikke tykket af endnu. Og I åbner og siger bare til, hvis I er færdige. Okay, vi har en vinder. Det er Mynte. I gjorde det altså alle sammen super godt. Vil I komme herop til mig? I kan bare tage brillerne af. Okay, men I vandt desværre ikke I to, men I gjorde det altså virkelig godt. Og I var altså også virkelig gode. Så vil lige... og skal vi give dem en hånd alle sammen? Så har vi altså en vinder. Ja. Ja, og tillykke med det. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det mega godt. Ja, men du gjorde det også virkelig godt i alle runderne. Tak. Så nu skal vi altså op og have trukket en præmie. Du har altså vundet 150 kroner. Ja. Og så må du altså trække et af de her numre, som har en anden præmie herovre af. Ja. Så nu balander vi dem lige. Så må du altså trække en af dem her. Ja. Hvad fik du? 3. Okay, du har trykket tallet 3. Så nu finder vi altså lige din præmie hurtigt. Okay, så her har du altså din præmie. Du har altså vundet et spil Uno, noget her, og noget sortepær. Fedt. Ja. Tak. Så
Det var altså virkelig hyggeligt at have jer med. Og det her, det var altså alt for den her gang i Random Game. Jeg håber, vi ses igen. Hej hej!